Så, hey, du skal stå det rigtige sted. Du skal stå. Ja, du må sige slet, jeg vil kaste. Ja, klar. Så Chris Brown, hvordan synes du selv forvisningen gik? Hun der Chris Brown, wie findest du denn, dass du vor so ging? Ach, naja, es kann ja mal passieren, dass man das so macht. Eigentlich wollte ich ja was abfackeln. Ich wollte mich eigentlich hier anzünden mit Feuer. Aber naja, kann man nicht machen, wenn man, also, überhaupt. Ja, habe ich irgendeinen Brand zu sehen. Okay. Ja. På armen, ja. Ja. Din forvisning var anderledes end de andres fra Danmark og land for længe siden. Har I andre træningsmetoder end os? Jeg vil forføre mig, at det er anderledes end de os mandlige Danmark eller de mandlige Han brugte da ikke antworten. Ich brauchte nicht antworten. Det vil jeg ikke svare på. Hier geht es gar nicht mehr um das hier Interview, oder? Worüber geht's überhaupt, was? Okay. Han spørger, om det stadig går om interviewet, eller hvad er det sidste? Was? Ja, jeg tror bare, vi stopper her. Hvad er det? Ja.